Næste step, det er omkring kundestyring og opgaveoprettelser. Vi har haft mange forespørgsler omkring oprettelse af andre opgaver og værktøjer til det. Nu har vi jo så en fil her med en revisionsopgave liggende her. Men det er klart, at i forhold til kundestyring, nu er det ikke alle, der bruger kundestyring, men der er jo mulighed for at oprette andre opgaver også eller, for kundestyring. Det kommer jeg lige tilbage til, men inden vi når dertil, så kan man sige, her med revisionsopgave, hvis man har nogle andre opgaver herinde, jamen så er der mulighed for at hente nogle forskellige værktøjer heroppe fra. Og det kan godt være, at man har en kunde her med en revision, hvor man både har bogføring og nogle andre ting, og hvor man så har hvor man kan sige, opgaven her, den kan man hive ind, nu hiver den godt nok ind her, og hvor man så kan udføre sit arbejde den vej igennem. Og det er jo det, at i den løsning, som vi har her, der har vi jo så for kerneydelserne, revision, review, udvidet gennemgang af assistance, har vi jo en fil til at dække den del, hvor det er dynamiske case view dokumenter, og så har vi de øvrige opgaver, som man kan sige, de ligger som døde flade Word dokumenter. Så det er klart, når vi står her og siger, at vi vil gerne oprette en opgave, og vi vil gerne oprette en opgave, som ikke er en revisionsfil, så er der mange måder at gøre det på. Man kan selvfølgelig, som jeg viste før, lave en revisionsfil, hvis man har en kunde, man også bogfører for, om det er 4 gange om året eller 12 gange om året, at man så kan hente værktøjerne ind i den samme fil. Men der kan også være fordel ved, at man kan sige, at vi holder tingene adskilt i forhold til at styre opgaverne, at man siger her, der har vi en opgave, der hedder bogføring, og vi laver en særskilt fil for den. Og det der så sker, det er, når vi vælger andre opgaver herude end revision, review, udvidet gennemgang eller assistance, jamen så kommer de her frem med ikke relevant, og der vil blive oprettet et tomt arkiv. Og så kan man vælge den årsafslutningsdato, der nu måtte være relevant. Og så opretter vi opgaven. Og der skal lige tænkes. Sådan. Nu har vi den så i flere omgange her, men jeg går ind og åbner filen, og det I så vil opleve, det er sådan set, at der er et tomt arkiv. Der er faktisk ikke andet end de her 3 dokumenter, kundeaccept, vurdering, uafhængighed og opgaveaccept, og det er sådan en standard, der ligger i vores tomme arkiv. I tilfælde af, at man har en opgave med en kunde, der ikke er nødvendigvis af revision osv., jamen hvis der er andre erklæringsopgaver med sikkerhed, eller hvad det nu måtte være, jamen så kommer denne her ind som standard med de her dokumenter. Vi skal jo tage stilling til vores uafhængighed i en anden form. Men det er klart, har man haft en revisionsopgave, hvor man i forvejen har taget stilling til det her, så kan man jo altid diskutere, om det er relevant at gøre igen. Men det jo må være så op til en konkret vurdering hver gang. Men her kan man så sige, jamen det her, det var en bogføringsopgave, og vi går op her og vælger de værktøjer, vi nu vil bruge, og så har vi så bogføringen her, og den kan man så trække ind, og så på den måde kan man udføre den. Og der ligger den her sædvanlige bogføringstjekliste, som I sikkert kender i en eller anden form, og også tidligere Revimentor-kunder, som har været indbygget som manualdokumenter i Revimentor, men de ligger altså som flade dokumenter, Word-dokumenter nu til at udfylde, så man kan dokumentere sit arbejde. Og hvis man har flere, altså det er 4 kvartaler, jamen så kan man hente den her ind det antal gange, man nu har lyst til, og så kan man ligesom bruge den her fil til ren bogføringsopgaver. Så har vi også forespørgsler omkring, hvordan vi egentlig opretter andre opgaver, altså andre erklæringsopgaver med sikkerhed, eller uden sikkerhed for den sags skyld. Hvordan dokumenterer vi arbejdet? Nu kan man så sige, nu er det en bogføringsfil. Det kunne også være, at jeg over kundestyring havde oprettet en opgave, der hed andre erklæringsopgaver med sikkerhed. Og hvis det er det, vi vælger, jamen så herop stadigvæk under rådgivningsværktøjerne, der har vi så rådgivning her. Det er så herinde, hvor vi har alle med spaltning og fusioner og aktieombytninger, men der har vi de her værktøjer, dokumentation til rådgivning med og uden erklæring. Uden erklæring er et meget sådan kortfattet dokument, hvor denne her, det er sådan lidt mere, der er lidt mere kød på, der skal dokumenteres. Så har man en opgave, om det er en erklæring med noget tilskud, noget tilskudsregnskab, eller er det en fusion eller spaltning, jamen så kan man bruge det her værktøj til
og dokumentere sit arbejde med. Jeg vil ikke gå ind i nærmere detaljer omkring, hvad man skal skrive af den ene eller anden art, men det er ligesom for at have en rød tråd i forhold til dokumentationen af opgaver i forhold til at opfylde ISO 3000 i det her tilfælde. Så det er den måde, det hænger sammen på. Så alle værktøjer ligger heroppe, og der er også værktøjer til kvalitetskontrol, så hvis man vil lave en intern overvågning, altså intern kvalitetskontrol af sit system, jamen så kan man også trække dem ind den her vej, og man kan også bare gøre sådan her og tage dem alle sammen ind. Og så kan man så sige, jamen hvis vi vil lave en kvalitetskontrol af flere revisionsopgaver, jamen så kan man trække det ind det antal gange, det nu måtte være relevant. Og så kan man simpelthen bare udføre det. Og det er de samme checklister, som vi anvender ved den eksterne kontrol, og det er jo det, vi lægger op til. Det er en meget god måde sådan at ligesom have den samme styring på, når man laver intern overvågning eller intern kontrol af sin enkeltsag eller kvalitetsstyringssystemet. Så de ligger herinde også som Word-dokumenter. Og ellers så kan man så sige, eller erklæringer, hele af vores erklæringsdatabase ligger jo herinde, udover at vi i regnskabsbyggeren selvfølgelig har indbygget alle de her sædvanlige erklæringer og påtegninger, når vi har revision, review, udvidet gennemgang osv. Jamen så har vi alle de typiske erklæringer her, som jo kommer fra vores erklæringsmanual inde i FSR. Skattetjecklister ligeledes her, der har vi også skattetjecklister til selskaber for eksempel, hvis man vil dokumentere det i en eller anden form. Og ellers så kan vi jo selvfølgelig sige, vi har jo nævnt i vores undervisningsforløb, at vi havde nogle værktøjer på trapperne, som vi jo gerne ville præsentere for jer på et tidspunkt, og det håber vi også, at vi kommer til her ind over sommeren, med at få lavet nogle tomme case view skabeloner, hvor man kan sige, at man kan trække et værktøj ind, som kan fungere dynamisk i processen, lige meget hvad for om det er en revision eller en review. Så hvis man har noget dokumentation og nogle andre erklæringsopgaver, så kan man selv sætte nogle handlinger ind i, og så fungerer det dynamisk i processen, også i forhold til topmemo. Og det samme med bogføringstjecklisterne og skattetjecklisterne har vi haft på programmet, og faktisk mangler en finpudsning, men det håber vi på herinde over sommeren kommer til at være tilgængelige for jer. Udover det, så har vi så selvfølgelig hele værktøjskassen, og hele værktøjskassen her, det er jo alle de dokumenter, vi jo har inde i vores procesmodel. Men udover det, så ligger der også særlige værktøjer, altså man kan sige, de case view dokumenter, som ikke i forvejen ligger derinde, altså hvis ikke varebeholdninger havde ligget derinde, jamen så ville case view dokumenter have været her, man kunne trække ind. Men til de enkelte områder, der har vi jo så forskellige værktøjer, man kan vælge at bruge. Så hvis man under en revision har noget mellemregning og vil lave en renteberegning af den, så kan man trække den ind i sin proces. Og det var måske nok egentlig bedre, end at bare vise denne her for eksempel. Hvis man for eksempel står her, og så siger man ind under tilgodehavende her, der har vi så noget mellemregning, vi gerne vil have lavet noget beregning på. Og så kan vi så gå ind og så trække et dokument ind her. Det er så renteberegning, og på baggrund af den, så kan den indlæse alle de her tal. Nu den her så godt nok tom, men ellers så kan den indlæse alle de posteringer, hvis man har indlæst posteringerne også i forhold til at indlæse sine regnskabstal osv., så vil de automatisk komme med ind over, at der vil blive lavet en renteberegning ud fra de renter, man nu laver, så en helt automatisk beregning. Så den mulighed ligger der der. Ja. Så det var sådan lidt om vores værktøjsbibliotek, men som sagt, vi får mange spørgsmål. Folk, hvad gør de med de forskellige opgaver, men der ligger i hvert fald, hvis man har bogføring, der ligger også noget budgetværktøj, der ligger checkliste til kvalitetskontrol, og medarbejdererklæring ligger der også, som man selvfølgelig skal være opmærksom på. En ting er, at man som partner skal vurdere uafhængighed på sine medarbejdere, men udover det, så er der jo stadig krav i at skulle se til, at medarbejderne årligt underskriver sådan en medarbejdererklæring. Den skal i hvert fald sikre jer, at det bliver udført. Men den ligger herinde også som et Word-dokument. Og så har vi så regnskabstjecklister, udvidede regnskabstjecklister, hvis man vil have det, og rådgivning, det er jo så fusioner og spaltning og alle de her ting, og så skattetjecklister. Så i hvert fald vidne om det, dem af jer, der ikke er opmærksom på det.